Åh, det er så frustrerende det her. Jeg kan ikke forstå det. Kvadratet på en toledet størrelse skal være det første led i andet, plus det andet led i andet, plus det dobbelte produkt. Ej, jeg vil ønske, at jeg kunne forstå det bedre, så jeg ikke skal bruge så lang tid på min matematiklektier. Jeg vil kunne bruge min tid på så mange andre seje ting. Ah, det var sjovt. Okay, er du også træt af at bruge din tid på at prøve at forstå komplicerede matematikkoncepter? Så har jeg en hemmelighed, jeg vil dele med dig. Kom tættere på. Okay, det her, det er super hemmeligt, og det kan være livsfarligt i de forkerte hænder. Men okay, jeg vil godt dele det med dig. Du kan faktisk få en rigtig god karakter, uden at det behøver at være så svært. Ja, det er rigtigt. Okay, lad os gå en tur, så forklarer jeg det. Vidste du, at de fleste mennesker har en opmærksomhedsgrænse på under 10 minutter, og at de fleste lærer bedst ting, når de ser dem foran sig rent visuelt? Hvilket er fuldstændig modsat til den måde, der bliver undervist i gymnasiet i dag. Jeg har undervist over 30 elever, og jeg bruger altid visuelle forklaringer til at forklare matematikkoncepter. Du forstår det meget hurtigere, og du husker det bedre, for du kan se det for dig. Så hvis du har en lærer, som snakker helt monoton hele tiden med sådan matematik, og du bare ikke forstår det, så er jeg så excited over det, jeg kan tilbyde dig nu. For jeg har lagt alle de her videoer op, som forklarer dig alle de ting, du skal kunne til den mundtlige eksamen. Så det vil sige, at vi kommer til at snakke om differentialregning, integralregning og hældning på lineær funktion. Det kommer alt sammen til at være der. Alle videoerne, som du kan se hernede, vil være der, så du bliver fuldstændig klar til den mundtlige eksamen. I sjove videoer, som underholder dig, og hvor du lærer en masse. Så hvis du er virkelig træt af at læse til matematikeksamen på den her gamle og kedelige måde, hvor du sidder og river håret ud, fordi du bare ikke kan forstå det her, så er jeg rigtig, rigtig excited over at kunne tilbyde dig det her. Så hvis du er klar til at lære matematik på en ny og meget sjovere måde, så ses vi på den anden side. Hej hej.